Brugervejledning til SC380. Du tænder på kontakten, viser strømstyrken her, hvor meget strøm du har på maskinen. Her aktiverer du dit vand. Her der starter du sugemotoren op, og her der aktiverer du børsten til fremdrift. Så de 4 skal være tændt, når du starter og kører fremad. Hernede, der kan du styre, hvor meget vand der skal komme ud, plus og minus. Jeg vil anbefale, at I bare stiller den på fuld vand til at starte med, så I kan se, hvor meget vand der kommer ud, så kan I justere den derfra. Opladning af maskinen her, direkte i 220 volt. Aftapning ud med det spildvand, når I er færdige. Her. Og det er vigtigt, at I får den her lukket ordentligt, så den også kan suge ned under den vakuum. Den her kan kun ligge på en måde, og den kan ligge sådan her hen over jeres spildbeholder. Og det er vigtigt, at I får den gjort ren hernede i, når I er færdige, og det er hver gang. Her foran fylder I ren vand og sæbe efter anvisningerne. Hernede har I et filter, som I kan skrue af, når maskinen er ved at være tom, og så lige skylle det her filter en gang imellem. Der kan godt sidde noget sæberester i. Så skru den godt fast igen, og her der har I jeres indikation på, hvor meget ren vand I har på maskinen. Til slut, så den her slange her, den vi en gang imellem lige skulle gøre det, at de lige spuler ned igennem her. Den går ned til sud hernede, så der ikke sidder, der kan sidde noget skidt fast i den.